Det første, du skal, er selvfølgelig at gå over til linkedin.com, og her skal du skrive dit navn. Nu har jeg allerede en profil, så nu skriver jeg lige test, for at der ikke går kug i det, så jeg kan se forskel. Og så skal du skrive din e-mail. succes i vetpraksis.dk. Den her e-mail bruger jeg allerede i den profil, jeg har oprettet, så det vil LinkedIn ikke lade mig gøre. Så nu skriver jeg lige et total for en god ordens skyld her, så at de lader mig slippe igennem. Jeg trykker på tilmeld, og så er vi i gang. Så skal jeg fortælle, hvor jeg henne jeg er i verden. Og så spørger den så, om jeg er studerende, eller om jeg har en jobtitel. Lad os nu bare for eksemplets skyld sige, at jeg er studerende. Her der skriver jeg så Københavns Universitet. Jeg startede i 2001. Og sluttede i 2008. Se, om et øjeblik så regner LinkedIn ud, at jeg ikke er studerende, fordi at 2008 er ved at være noget tid siden. Men lad os nu bare for eksemplets skyld sige, at jeg fortsætter den her vej. Så spørger den om det her. Det er sådan lidt fjollet, så vidt jeg kan se, fordi at det ender fuldstændig i det samme. Men det har lidt at gøre med, hvilken rækkefølge LinkedIn præsenterer de forskellige spørgsmål i. Men lad os bare sige, at jeg vil finde et job. Se, her der spørger LinkedIn så, om LinkedIn skal finde alle mine kontakter, og det er for så vidt jo smart nok, men i det, at profilen ikke rigtig er oprettet endnu, så synes jeg, at det er lidt tidligt at gøre, så jeg vil anbefale dig at klikke spring over, og spring over igen. Så er der sendt en e-mail afsted over i mailen, og den er der, og den skal vi så bekræfte. Sådan der. Og ja, så foreslår den jo så, om jeg kender en, der hedder Søren, og Camilla, det er min kone. Det springer jeg så lige over i første omgang, for ikke lige at forstyrre hende med det. Men ellers det kan sagtens være, at den foreslår nogen, du kender allerede der. Her der foreslår den så forskellige netværk, du kan blive en del af. Det springer jeg over i første omgang. Og forskellige typer interesse, det springer vi også over. Så vil den gerne have et telefonnummer. Det er selvfølgelig smart nok, hvis du gerne vil have, hvis der er nogen, der skal have fat i dig. Men lige nu er det ikke så relevant. Det kan man altid tilføje senere. Og så har du faktisk en profil. Og hvis du klikker på profil herop, så kan du komme over og se, hvordan den ser ud. Der er jo ikke så meget endnu, selvfølgelig. Men der ser jo selvfølgelig lidt rodet ud, når du sådan er inde første gang. Der er en blå boks her, hvor du kan taste noget ind i. Der er lidt her nedenunder, og der er også flere spørgsmål og noget over til højre, menu for toppen og sådan noget. For at sige det sådan lidt kort, så er der i alt 5 ting, vi så lige skal starte med at udfylde, og dem tager vi så. Du kan enten vælge profil her, og så trykke rediger profil. Eller også så kan du udfylde det blå boks i den rækkefølge, som LinkedIn spørger dig om de forskellige ting. Eller også så kan du sådan rulle ned her i din halvtom profil, og så udfylde oplysningerne dernede af. Men der er altså 5 ting, jeg sådan synes, at vi skal starte med, og så kan du udfylde resten på et senere tidspunkt. Jeg starter med at finde et profilbillede. Og Dropbox. Vi ser, om vi kan finde et der. Det er en selfie med lidt højt hår. Det kan jo altid ændre på et senere tidspunkt. Det kan være lige lidt skævt for midten. Sådan der. Og det var nummer 1. Se, nu har LinkedIn jo så allerede fået at vide, at jeg har gået på Københavns Universitet fra 2001 til 2002. Vi kan også tilføre en grad. Vi kan skrive foreslår læge, det er jo tæt nok på, i hvert fald skriver vi bare dyr foran, kan med vet, sådan. Og så kan du jo udfylde det her mere, hvis du har tid og lyst, men i første omgang, så er det bare det, der er. Således. Det næste, det er så at udfylde noget erfaring. Du kan enten gå ned og så skrive, hvad du har arbejdet med, men LinkedIn spørger også i en boks her,
Og nogle gange vil den også spørge dig i det blå felt heroppe. Jeg klikker bare på erfaring. Lad os nu bare sige, at jeg har været studerende. Så der arbejdede jeg så på Københavns Dyre Hospital. Og jeg var medhjælper, studerende, og det var jeg fra 2004 til 2008, medhjælper i travle vagter, således. Det var punkt nummer 3. Så kommer der et vigtigt punkt her. Du skal tilføje en beskrivelse eller sådan et summary af dig selv. Lige i første omgang, der kan man så bare skrive sådan lidt kort. Dyrlæge med særlig interesse for ortopædi. Billed. Neurologi. dyrlægen.dk og succes i vet og praksis.dk og far til to friske drenge. Sådan. Så er det også klaret. Hvis du har et link til et eller andet, der er relevant for det her, eller et billede eller en video, så vil det tage sig rigtig godt ud her. Og ligesådan med din erhvervserfaring, i det, at det vil fortælle noget mere om historien om dig. Så det var den fjerde ting. Og så er der lige en sidste ting, jeg vil tilføje her i første omgang. Der er sådan lidt forskellige aktiviteter og foreninger, som jeg sprang over her tidligere. Man kan også gå op og så folde den her ud, og det kommer til at se rigtig skræmmende ud her, fordi at så er der lige pludselig rigtig mange tomme felter, man kan give sig til at udfylde. Men jeg leder altså efter den, der hedder projekter. Men man kan jo også vælge noget, der måske passer lidt bedre, hvis du har været aktiv i VMF eller sådan noget. For mit vedkommende var det så Smedjerevyen, og den hørte til, mens jeg var studerende på Københavns Universitet, fra 2002 til 2006. 2066, ah, det var måske lige sådan der. Yes. Her der kan du så tilføje nogle teammedlemmer, og det kunne faktisk være en god måde sådan at vise dit netværk på. Lige nu har jeg jo så ikke rigtig nogen connections endnu, men det kan jo komme til senere. Således, det var altså de ting, der sådan lige skulle udfyldes her. Og så har du faktisk en profil, og dermed er det klaret. Se, nu skal du så til at have nogle venner, eller nogle connections, som det hedder. Og der kan jeg jo så anbefale dig at starte med at finde mig. Jeg hedder Søren Pejstrup, og jeg ser sådan her ud lige nu. Det er min profil, som den ser ud lige nu, og der kan du så bede om, at vi bliver venner. Hvis du klikker på det her pil ned og trykker opret forbindelse, så kan du så skrive, at vi har været studiekammerater, for eksempel på Københavns Universitet, eller du kan bare skrive, at vi er venner, og så kan du skrive her, jeg har set din video, sådan der, og send invitation. Så kan vi i hvert fald sådan blive en forbindelse. Du kan også søge den gruppe frem, der hedder dyrlæger og dyrlægestuderende i DK. Det er Josefine, der administrerer den. Og trykke anmod om tilmelding, så kan du i hvert fald se nogle af de dyrlæger, der er aktive på LinkedIn der. Og en sidste ting, det er, at du kan jo søge et firma frem, som du har interesse i, eller som du gerne vil søge job hos, eller gerne vil i kontakt med. Lad os bare for eksempel søge succes i veterinær praksis frem her. Og der er lige i øjeblikket 12 følgere. Det stiger sådan stille og roligt. Det er lidt tyndt i øjeblikket, men det kan vel komme. Og så tryk følg. Sådan der, så får du også opdateringer, når den virksomhed lægger noget nyt op.
Og det var sådan set det. Nu har du en profil, du sådan kan dele ud af, og hvis du vil det, så kan du lige klikke på profil igen, og så lige under dit profilbillede her, der har du så et link, og det kan du så sende til dine nærmeste venner og din mor, og hvem der nu ellers lige, hvem der kunne have interesse i det, eller også så kan du lige dele det på Facebook og sige, hey, hej, der er min nye LinkedIn-profil. Og hvis du rigtig har fået blod på tanden nu her, og synes, at du skal gøre lidt mere ud af det, så vil jeg klart anbefale dig at bruge lidt mere tid på at lave en god beskrivelse af dig selv her, hvor du fortæller noget om, hvem du er og hvad du står for. Og husk, at når man søger på LinkedIn her, så søger man lidt ligesom man kan gøre på Google. Altså det vil sige, at de ord, du bruger om dig selv, de dukker op her. Så hvis nu du skal selvfølgelig skrive, at du er dyrlæge, det giver måske selvfølgelig lidt sig selv. Ikke? Men hvis du bruger nogle af de her bestemte ord, som du kan blive søgt frem på, og du bruger dem et par gange i løbet af den her tekst, så er sandsynligheden større for, at du bliver fundet på dem. Jeg håber, det gav blod på tanden. God arbejdslyst.